Jeg er bange for slanger i tusindvis af tal. Jeg er bange for alskens slags kryb. Jeg er bange for rovdyrene, glubske og rå. Jeg er bange for tusmørkets dyb. Jeg er bange for plettede og farlige dyr. Jeg er bange for krabbe og ørn. Jeg er bange for fisken i havet så blå. Jeg er bange for ulve og bjørn. Jeg er bange for træer og buske og dyr. Jeg er bange for alt hvad der er. Jeg er bange for lossen i ly og i læ. Jeg er bange for reven så kær. Men der er en ting jeg aldrig er bange for mere. Alt hvad jeg er den jeg er. Jeg er bange for trolde og kæmper især. Jeg er bange for bjergmænd af stål. Jeg er bange for hekse i skovene nu. Jeg er bange for bulrende bål. Jeg er bange for alt som jeg ikke forstår. Jeg er bange for alt der behøves. Jeg er bange for Gud og for døden med læ. Jeg er bange for Odin og Zeus. Jeg er bange for eder og Sagers røst. Jeg er bange for Adam som fyr. Jeg er bange for Eva med æblet i hånd. Jeg er bange for himmerigets dyr. Men det eneste jeg ikke er bange for mere er at hvad jeg er den jeg er. Jeg er bange for virus og sprøjter og krig. Jeg er bange for dem der er få. Jeg er bange for dem med et trosfundament. Jeg er bange for selv at forgå. Jeg er bange for nutidens dunkle planet. Jeg er bange for hvad jeg kan blive. Jeg er bange for andres bekymrende ord. Jeg er bange for AIDS og for HIV. Jeg er bange for angstens iskolde greb. Jeg er bange for frygten kan nå. Jeg er bange for rædslernes glohede tag. Jeg er bange for memernes små. Jeg er angstfuld og frygtløs på selv samme tid. Jeg tør næsten ikke være her mere. Men som altid er tingene ikke som de er. Dog bange for hvad der måtte sker.